Vi lever i en moderne tid med enorme muligheder. Vores samfund med dets høje levestandard, teknologi og infrastruktur gør det nemt for os at gøre meget mere med vores liv end nogensinde før. Langt de fleste af os kan i dag bruge en større og større del af livet på sociale, kulturelle, fysiske eller intellektuelle aktiviteter. Paradoksalt nok kan netop alle mulighederne og tempoet, de udvikler sig med, gøre, at vi nemt føler os pressede og usikre på, om vi lever op til alt dette. Det er som om, at jo flere muligheder vi får, jo mere føler vi, at vi skal deltage i det alt sammen. Vi kommer nemt til at opbygge forventninger om, at vi skal lave meget mere, end vi kan nå. Og vi føler, at det vi gør, ikke er godt nok. Og hvis dette sker tit, skaber vi nogle uheldige reaktioner på en række af dagligdagens udfordringer. Vi opbygger dårlige vaner, kommer ind i en ond spiral, hvor vi glemmer at fokusere på de virkelige værdier i tilværelsen. Men livet er vidunderligt. Og man kan sagtens leve et liv med tid til ro og fordybelse i et moderne, travlt samfund. Det kræver blot nogle få daglige stunder med refleksion og eftertanke. Vi har sammensat et forløb, som vi kalder refleksion, der strækker sig over 12 uger, og hvor du hver uge får en lille tekst og nogle små øvelser, du skal gøre de følgende dage. På denne måde kommer du igennem en masse aspekter af dit liv, og du vil få en række værktøjer til at blive meget bedre til at skabe dit liv, netop sådan, som du gerne vil have det.